junglens lethed. Et råb om hjælp lyder højt og klart. Åh nej, nogen er fanget her. Simba kigger op, hvad ser hun? En lille abe fanget i et træ. Hold godt fast, jeg finder en vej. Vi får dig ned uden forsinkelse. Hun kalder sine venner fra nær og fjern. Susu, Tico, hent lianerne. Brøl, brøl, Simba er modig og venlig, hurtig og klog, skarp i sindet. Når venner er fanget eller ked af det, vil hun altid finde en måde at ordne det på. De binder lianerne, trækker og drejer. Simba tjekker sin redningsliste. Susu, hold godt fast. Tico klatrer langsomt. Vi redder vores ven klar gå. Træet svejer forsigtigt i vinden. Aben griner og føler sig tryg. Træk, træk, sammen prøver vi. Vi hjælper venner med at nå himlen. Når hjerterne forenes, er der ingen forsinkelse. Teamwork lyser junglens vej. En gren knækker. Åh nej, vær forsigtig. Simba springer højt gennem luften. Hun griber lianen og svinger rundt. Landet sikkert på jorden. Aben klapper. Du gjorde det, ven. Simba griner. Alt er godt, når det ender godt. De klapper alle poter under træet. Junglen synger i harmoni. Hjælpe